Vi snakker med Stine Hansen, målmand for Slagelse DH. Vi har lige vundet med et mål over Hvidovre. Hvad vil du sige til den kamp, du lige har spillet derinde? Jeg synes, det var super fedt, at vi viser gejst hele vejen hjem kampen, og vi ikke får udfald, som vi plejer, eller som vi tidligere har haft tendens til. Jeg synes, det er fedt, at alle går ind og tager ansvar, og alle holder gejsten i hele kampen. Og ja. Kæmper røven med bussen, altså. Du bliver valgt som kampens spiller i den her i dag. Ja. Hvad? Ja, altså, jeg får en ret god start, og så synes jeg ellers, at det går lidt ned ad bakke på et tidspunkt, men så formår jeg at hive mig selv op på en eller anden måde, og Stine sidder på bænken og hæpper. Det betyder rigtig meget. Yep, og det var 2 point, der bliver taget med videre. Nu hedder det Amager i næste uge. Hvad tænker du om den kamp? Og jeg tror, det bliver svært. Jeg kan huske sidste gang, vi spillede mod Amager, der havde vi rigtig mange problemer i forsvaret. Men vi har fået arbejdet rigtig meget med forsvaret, så jeg håber og tror på, at vi nok skal tage 2 point der også. Super. Og hvad følelse går du fra halen med i dag? Pissefed følelse. Det er så fedt at vinde, og jeg elsker at vinde. Og vi skal vinde mange flere kampe. Jo. Super. Mange tak.